Der er sådan lidt aldersstemning herovre. Det kan Camilla Høgh. Jeg kan takke for det, men i øvrigt tak, fordi du kom. Og ja. Camilla, du skal jo hjælpe os. Du er vores faste boligekspert. Du skal hjælpe os med at se lidt på nogle af de ting, der rykker inden for netop de levende lys. Og selvom det forurener alt muligt andet, så går vi altså en mørk tid i møde, hvor mange af os elsker at have de her stearinlys derhjemme. Så for at tage tyren med hornene, hvad er så det, der er det rigtige at have derhjemme i øjeblikket, og som måske kan give lidt ekstra? Jamen altså, det er jo de samme ting, der rykker på den her front, som der generelt set gør i den øvrige indretning. Det er de samme farver, de samme materialer, det er de blanke kobber, nikkel, vi har nogle naturmaterialer i træ, vi har keramik, det er forarbejdet, håndarbejdet, og så altså the more the merrier. Så det er nogle af de ting. Ja. Og man må ikke tænde alle sammen på en gang. Nu har vi taget forskellige typer med, man kan se. Kubusdagen her kender mange garanteret som den sorte version. I løbet af de seneste år er der kommet mange forskellige versioner. Og hvad er det? Du siger nikkel? Er det nikkel, ja. Og kobber, det ser vi jo rigtig meget lige nu i boligindretning. Altså de blanke metaller, det må gerne skinne, det må gerne shine. Det er rigtig hot lige nu med kobber. Jeg har flere eksemplarer med her i kobber. Men der er simpelthen den klassiske kubusdag lavet nu også i nikkel og i kobber. Og man kan få dem jo også i den sorte selvfølgelig, i enkelt, med 4 og med 8 og med det hele. Og man kan få dem i hvid også, hvis man er mere til det stille og roligt. Og det er en smuk og klassisk dage, som alligevel giver noget fra sig på bordet, synes jeg. Så er der noget med, at en af tendenserne, vi også ser, som vi lige var inde på, det er jo keramik. Det er håndarbejde-agtigt. Hvad er det, vi ser på den front? Jamen, der har vi herovre fra Unica K, som har samlet en masse sindssygt dygtige danske keramikere, for dem har vi altså rigtig mange af. Og lige nu hitter det også. Man må gerne kunne se, at det er et håndarbejde, at det er ligesom at det er forarbejdet. Man kan se her, hvordan keramikken ligesom er snoet. Hvordan man kan se håndarbejdet, de små fine huller, hvor lyset kommer ud. Så sådan det rigtige keramikporcelæn, der er drejet i hånden, det er noget, vi ser rigtig meget. Ja, der er noget af det i farver, pastelfarver, der ser det mere forarbejdet, lidt mere masseproduceret, men er det også smart nu? Det er simpelthen også så smart. Det forkæler både de her herovre og dem, vi har stående her, som er begge, hvad skal man sige, af nogle fortolkninger af nogle julemotiver. Og dem har jeg taget med, fordi jeg synes, at så kan man jo lige så godt investere i det nu og få glæde af det i lang tid, og så kan man gøre det i mere en juleagtig udgave, når vi kommer til december. Men det er simpelthen en julekugle og en juletrumme. Det her er en fortolkning af nogle grantræer, juletræer, som også er super fine. Og så er det i pastelfarver, som vi jo også ser rigtig meget i. Og det er ikke mere julet, end man sagtens kan bruge. Nej, hele året. Hele året på en eller anden måde. Så skal det også handle lidt om nogle sager, som jo ikke står i vindueskarmen, som de her, men måske ikke står på gulvet. Ja. Der har vi de store sorte hegnstager derovre, som mange sikkert kender fra stående på bordet. Men de kommer altså også i de store, fede gulvstager. Ja. Fordi jeg synes jo, når man arbejder med levende lys, må det gerne være i flere niveauer. Det behøver ikke givetvis stå på gulvet eller stå i vindueskarmen, men det må også gerne komme ned på gulvet, så vi har det i flere niveauer. Ja. Ligesom lanternerne derovre for Boster Copenhagen. Altså, gerne jo flere, jo bedre. Samlet i klynger med en vase med nogle lækre efterårsgrene. Altså, skabe noget stemning alle steder. Det må fylde et hjørne ud i en stue, hvor der ikke er noget måske. Hvis der er lidt tomt, så kan man lave sådan, hvad man kalder et stilleben i boligsprog. Jamen det lyder altså fint, så hvor man også skulle have haft en udstoppet fugl, og den har man ikke lige fået skudt, og altså... man kan være nogle lys. Det kan sagtens bare være nogle lys. Og måske en vase med nogle ting, hvis ikke man, som jeg er begunstiget af meget små, irriterende børn, der vælter alt. I forhold til den derovre, nu vil jeg glemme faktisk lige med klassiske stager. Ja. Og det er jo den der pilhegn, som man jo siger, en Karlsvognen. Lige præcis. Den har jo et sindssygt flot skulpturelt udtryk, og have sådan en stående på et stort spisebord eller i en vindueskarm, den giver bare en fantastisk god stemning, synes jeg, har et meget, meget smukt formsprog. Og den er også, nu er den jo til almindelige lys, det er det fleste af dem, men lige præcis de gulvstager derovre, de er jo til lidt federe lys, gør det lidt mere alteragtigt måske. Men hvor skal man købe de her ting? For det har de jo ikke nede i Irma og Brugsen. Nej, altså nogle steder kan man være heldig at få dem, eller Søstrene Grene en gang imellem, men ellers så findes der utrolig mange butikker på nettet, og der er et lysfirma, der hedder Kunstindustrien, som er rigtig gode til også at lave de her lidt lys i alternative størrelser. Så der kan man holde lidt øje med det. Nu er der jo de lidt julede stager derovre. Lad os lige vende nogle af dem, der står på bakken. Ja, men det er også simpelthen nogle bloklys, som ligesom tager den der tendens frem med, at det gerne må være naturlige materialer. Så er der simpelthen puttet noget bark udenom, det er fra Boster Copenhagen. Og så har jeg sat dem på et kobberfad. Vi elsker kobber. Jeg elsker kobber. Og det er også fordi, at kobberen ligesom reflekterer
lyset, sådan så at det skaber noget varme og noget stemning. Så selv hvis man synes kover eller vælge, så måske et tændfad eller noget andet, med noget, der er blankt med metal. Ja, lige præcis. Alle former for metal. Og det er ikke brandfarligt med det der træ rundt om. Det ligner farligt noget. Ja, det er det. Det er altså konstrueret sådan, så den skulle være god nok. Ja. Vi skal lige huske at vende den her. Der er et billede af, hvor den er i funktion. En stage, der kan hænge på væggen simpelthen. Ja. Der begynder vi virkelig at tage tingene med. Hvad er det gode ved det? Jamen igen, det der med at få de levende lys forskellige steder i boligen. Altså det er jo rigtig moderne at dekorere sin væg, lave nogle fine billedvæg. Og der synes jeg, det er jo sindssygt smukt at sætte sådan en her, fordi den har også et meget grafisk, geometrisk udtryk. Og sætte den op flere ved siden af hinanden, eller en enkelt blandet igennem mellem billeder og børnetegninger og alt muligt, så har man lige pludselig levende lys på væggen, og det ser simpelthen så fint ud. Levende lys kommer i hvert fald godt omkring. Tusind tak, Camilla, fordi du kom og var til at gennemgå nogle af de tendenser, vi ser nemlig over på det område. Selv tak. Vi sidder lige herude i køkkenet.